Loven er opdylt, et nyt testamente er givet os. Jesus sagde, tro ikke, jeg er kommet for at nedbryde loven og profeterne. Jeg er ikke kommet for at nedbryde, men for at opfylde. Før sin himmelfart samlede Jesus sine disciple og sendte dem ud for at døbe folkeslagene og lære dem at holde hans bud, ganske som når en ny hersker sender sine folk ud for at bekendtgøre de bud, hans rige skal bygges på. Jesu bud kender vi blandt andet fra bjergprædikenen, der står i begyndelsen af Matteus evangeliet. Her redegør Jesus for den retfærdighed eller retsorden, der skal gælde i hans rige, og som adskiller sig fra enhver anden grundlov derved, at dens omdrejningspunkt er omsorgen for de svage og dem, ingen ellers har regnet med, men som nu skal trøstes, mættes og kaldes Guds børn. Guds ti bud er den grundlov, som er osvagre. Når Jesus er i os, er loven opfyldt, vi skal ikke selv opfylde, hvad Jesu har gjort. Læs Hebræerbrevet. Jesus siger, vi skal være hans dækkebel, slaver, følge ham i hans liv og lære ikke loven krav. De, der følger loven, de ti bud er ikke Jesu dækkebel, de er Mose dækkebel, altså slaver af loven, som de børn Abraham fik sammen med trælkvinden. De vil retfærdiggøre sis ev over for Gud og mennesker og dømmer alt og alle med lovens bogstaver i hånden. De er ikke Guds retfærdiggjorte i Kristus, læs Romerbrevet 8, de er deres ege retfærdighed også kaldet selvretfærdige, bundet som slaver til loven. For at følge Jesus, understreger Jesus, at hans bud er ikke nye, men ligger i forlængelse af den lov, Gud har givet, og som mennesker allerede kender, blot skal loven nu opfyldes sådan, som Gud altid havde tænkt, uden tvang, men i glad frivillighed. De første kristne betonede denne sammenhæng mellem Gud og Jesus i trosbekendelsens ord, vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber, og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre. At bekende sig til Jesus indebærer, at man vil vide, hvad han vil os, og selvom bjergprædikens bud synes uopfyldelige, må vi læse dem, som man læser brevet fra den elskede. Og hvordan læser man det? Man går i hvert fald ud fra, at den elskede har ment det alvorligt, og derfor forsøger man af al magt at opfylde det, der udtrykkes i brevet, fordi det er vigtigt for den fælles fremtid. Og håber på kærlig overbærenhed, hvis man ikke slår til. Nej, ikke sådan. Det er Jesus, der er lovens opfylder inde i os, så vi automatiks overholder, hvad Jesus ønsker. Det handler om, vi alle er i frihedens liv i den hellige ånd eller ikke. Jesus har indgået en helt ny EGT med os. Matteus evangeliet sætter bjergprædikenen op som modstykke til overrækkelsen af de ti bud på Sinai-bjerget 2. Mosebog kapitel 20 og bjergprædikenen understreger, at med Jesus er der blevet indgået en ny pagt, et nyt testamente. Et testamente er jo først gyldig, når et menneske dør, og der gælder det gamle testamente ikke mere. Jesus døde og opstod, dermed blev hans eget testamente gyldig, der hvor hele loven er opfyldt af Jesus. Velkommen til friheden i Jesus og i den hellige ånd. Amen.